Men der taget, er det også sten? Ja. Det er sten og armor dog. Kan jeg godt selv blive ramt af det? Ja. Nej. Ja, du kan godt blive ramt, men du tager ikke skade. Ej, dreng, prøv lige at booste mig op på taget. Jeg skal lige være helt sikker. Det er Vi det. kan se det herfra. Vi kan se det herfra. Okay, det er det. Ja, okay, hvor skal vi tage den? Ja. Lige her. Ja. Løb, drengen, mand, løb! Bare løb så langt væk I kan. Tik. Tak. Ind. Rush. Øj. Man, et spyd og det hele. Jeg fik faktisk her, dreng, der ligger 900 ting dernede. Det var så meget det værd. Vi byggede alt for tæt på. Så det var lidt værd. Nå, ingen har smadret noget sleeping bag, og så... Har I noget smadret wood med? Så vi raider alt, der kommer tæt på. Jeg kan godt lide, jeg kan godt lide det at bygge Har I, en af der har et, hvad hedder det? Hvad hedder det? Har et, hvad hedder det, building plan? Ja, i mit hus. Så, ja, kan du så ikke lige hente det, og så lige lad os blokke det af? Hvad sker der? Ellers skal vi bare lade det være åbent. Skal vi ikke bare lade det være åbent? Jo. Skal vi ikke tage Ja. waterpipe og gå over til dem, som vi... Så. Derovre. Jo, det kan vi godt. Yes, derovre. Det er sjovt at lege med. Så skal jeg lige lave en waterpipe. Og nogle bullets. Kommer nok til at tage lidt tid. Hvad med at tage en rocket launcher med? Hvem kaster et spyd efter? Har I nogen skud, jeg kan låne? Til waterpipe, bare sådan handmandshow. Hvis I ikke har nogen, så laver jeg bare selv. Kommer bare til at tage et stykke tid. Har I det? Nej, vi har ikke nogen. Og det kommer ikke til at tage så lang tid. Vi kan altid løbe, mens vi laver dem. Jo, men jeg skal lige bruge min lille ovn til at lave ting. Alle brugerne er skide counter rate tip. Det var godt, du kom med den AK. Selvom det ikke var så godt, du døde. Så var det godt, du kom med den AK, det var? Men det mistede vi ikke noget på, jeg døde.
Hej. Vi tjente derimod. Lad os lige droppe det her gear af. Alle sammen? Du behøver bare lige metal chestplaten i hvert fald. Bare det her metal, det skal vi helst ikke miste. Fordi det er pænt dejligt at have. Har vi ikke nogen waterpipes? Ikke nogen waterpipes. No sip. Sip standby. Jeg crafter en. Jeg crafter 2 så. Hvor mange handmade shells skal jeg så lave? Det er 15 til hver. Ja. Får vi en god stykke. Kunne også bare tage, så hvis vi har lyst, kunne vi også bare tage custom. Hvis du hellere vil det. Fint. Hvad med crossbow? Det har du så... det kan jeg også godt lave nogle af. Det har vi faktisk ikke. Tager vi derhen med waterpipe? Og crossbow. Nej, jeg tror bare pil. Nej, jeg bue. Det er det eneste jeg har. Gider jeg ikke crafte en. Åh, jeg har Det et bliver arm. det første gang jeg laver en... Det bliver første gang jeg laver en crossbow så. Jeg har et armbryst. Okay, gider vi bruge tingene på det? Så, På den crossbow? ja. Ja. Hvordan kan jeg floate i luften? Okay. Hvor lang tid tror jeg putter nogle lografils i jeres ting? Hvor lang tid kan den holde med 16? Ikke så lang tid. Hvis det er, kan jeg også bare tage derhen med bue. Ja, Der er det ikke Daniel. lige så langt. Så er der skud. Er der skud? Er I skud? Jeg har skud til ham. Nå, jeg tror lige, jeg hørte skud. Og skulle lige sådan... Jeg tager bare bue derhen. 26? Ja. Så løber du ikke tør for dem. Det er lidt trist at løbe tør for dem. Jeg siger du ikke. Jeg tager bare en bue med, det er fint nok for mig. Jeg hører ikke crossbow. Ja, du kan få Jeg min magter crossbow. ikke. Og det vil jeg gerne. Det er så ikke så meget liv. Og har Og så sådan får jeg ikke nogen crossbow. lidt under halvt. Du kan bare crafte en. Det. Hvad nu, Sip? Bare crafte en. Det tager ikke så lang tid. Jeg tog nemlig bare en bøge. Undskyld, så skal jeg måske lige holde alle tingene åbne. Vi kunne egentlig have taget flashlight med. Bare lige popper op i en eller andens ansigt, bare med flashlight. Jeg bruger aldrig flashlight eller sådan noget. Det gør jeg heller aldrig. Eller laser. Laser vil jeg have. Er det dig? Hunter? Ja. Har du ikke brug for en bue eller sådan noget? Ja, Nå, okay. jeg skal bare have at kigge, hvor meget jeg fik på 16. Det er 15 arrows nu. Det håber jeg. Det der er okay for 16. Hvad fik du? 200 sten og noget lidt andet. Skal vi ikke bare skyde over? Jo, jeg skal gerne til mit hus. Er det nogen, Nu har jeg nok- der har hakket sig ind her, eller hvad? Tror jeg ikke. Er der nogen, der har hakket sig ind?
Hvad siger man, at vi lige smutter forbi Swag Det er overhovedet på vejen? ikke. Det er På da vejen? ikke en genvej. Hvorfor skal vi alle sammen gå derover så? Jamen jeg kan godt bare gå derover alene, det er bare fordi jeg Hvad skal vi der? ikke Corrine. Det har jeg stadig. Der ligger stadig shit for Corrine. Kan vi ikke bare tage Det den glemte jeg bag? alt om. Hvor går du hen, når det bliver dag? Jeg crafter en masse arrows. Løber vi bare derhen nu? Jeg er på vej derover. Hvor? Så. Kom, Hunter, så. Jeg kan ikke vejen derhen. Hvorhen? Over til ham der på den anden side af floden. Hvor der? Okay, ja. Er det ham der, vi var ved før også? Ja. Nej, det var hvad? Nej, jeg kommer også derhen. Er det til venstre eller til højre så? Fordi så ved jeg ikke, hvor det er. Det er lige over floden ved den base, vi raided. Nå, derovre. Der er jo kæmpe tower derovre. Det skal over til. Tip, har du egentlig købt det blå sæt? Mm. Okay. Det er faktisk meget sejt. Det er koldt. Siger du ikke? Jeg kan ikke svømme derover. Jeg løber udenom. Hvorfor ikke? Jeg er naked. Har ikke noget at hive mig op med. Så. Jeg har mistet 1 liv, 2 liv nu. Ja, men du har også tøj. Ja, jeg har minus 17. Jeg løber ikke så langt udenom. Der er et stykke. Det tror jeg. Hvor er du henne, Sip? På stenen. Og der er sådan et lille hus. Jeg kan godt se dig nu. Har I blokke hele vejen rundt om med walls? Nej. Man kan komme ind ad der front der. De har 2 døre. Og der er en til der er også nogle gange, der har bygget en base herovre. Et kæmpe tower. Jeg er over på den anden side nu. Hvor kan du komme op? Ja. Du kan komme hen. Vi kan pusse hinanden ind ad vinduerne. Vi kan Og bare på gå ind deres i vinduerne. Det behøver du ikke. Jamen. Hvis jeg kan finde. Kunne vi bare gå ind? Sådan der. Der er en, der trapper til os. Så er der en ladderhatch med kogelak på. Jeg er hen ved siden af basen lige om lidt. Er det ikke den? Var det lige smadret noget? Nej. Sip. Jeg er på vej derhen nu. Har I noget i deres furnace med? Er der nogen derinde? Jeg tror, de er skrevet. Hey drenge, vi kan busse os ind. Nå, det kan vi ikke. Airdrop? Ja. Det er langt væk. Det er nemt at smadre dem her. Hvis vi har nogle beam grenades, eller nogle rigtige granater. Øj, der er en wall, der er vendt forkert. En Hvor? wall.
En wall. Der var en laser. Der var en lasersite. Hvorfra? Det ved jeg ikke, den var bare i luften. Bare pas på nu. Hvor er der også et metal tower. Tror du ikke, vi kan booste os ind her? Kan vi sagtens? Nej, der er noget inde i vinduet. Det er lige til at smadre. Det er metal. Der er nogen, der skyder med waterpipe bagfra. Efter os? Nej. Skal vi gå ind og se? Ja. Skal vi gå derover? Ja. Vi kan altid springe de her op, de der trapper. Vi skal bare booste ud igen. Så det skal nok være nogle stykker. Hvor er det henne, så? Bagfra. Derovre. Nå, bag basen. Ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal snart støvsuge, men Jeg skal snart lave mad. det burde ikke tage så lang tid at støvsuge. Nej, det kommer an på, hvor stort dit hus er jo. Det jeg skal støvsuge, burde ikke tage mere end 5 minutter. Hvad skal du så lave, mig? Pasta og kødsovs. Selvom jeg sagde, jeg skulle lasagne. Det skal jeg have i morgen. Jeg elsker pasta med kød og sovs, så er du godtaget. Hvorfor går jeg ikke nedad her? Fordi der er for Hvor lavt. fanden er det så koldt der? Der er for lavt til at du kan svømme. Så er der sådan halv svømmer, halv løber. Jamen, jeg har også kommet på det, mig eller maden. Ja. Nå, se. Nå, se. Jeg crafter stadig. Nå, der er en kiste, der ligger så retarderet. Det kan lige før vi kan booste os op. Vi kan... Her, Der er ikke noget i kisten. Vi kan smadre døren. Hvis vi på en eller anden måde, hey. To booster op på den der. Vi kan... Op på mig og hoppe herop. kan man så ikke lande op på chesten? Jo, det er det, jeg tænker. Kom herop. Dårlige at drikke her, ikke? Ej, det tror jeg ikke, vi kan. Vi kan booste os op. Vi kan faktisk godt booste os op på skiltet. Det kan man godt. Kan man godt. Det var svært at booste på trapper. Så skal man Kan gå du- lidt længere Kan du ned. prøve bare at blive stående der, Hunter? Det var så helt den til væk. Lidt længere frem. Ja, helt hen til. Fuck, var det egentlig grimt et layout, det her. Den der, ikke? Den for... Bare blive stående, Hunter. Så. Kan vi ikke bare skyde os ind? Det ligner ikke... Jeg har ikke så mange arrows, Jo, men... lad os skyde os ind. Jeg laver masser af pile. Ja, du kan bare tage her. Jeg dropper til dig. Jeg dropper til dig. Hvor? Dropper nu på jorden. Dreng, der er masser af vand. Og der er pile til dig på jorden, når du kommer ind. Der er masser af vand. En pil. Kunne du stoppe, Sebastian? Det er ikke mig. Det er heller ikke mig. Man kunne bare høre en eller andens tastatur. Det er ikke mit tastatur. Hunter, giver du godt stop? Det er ikke engang... Se, det er dig.
Gud, Se, det er dig, kan du godt. Du er den eneste, der står og kigger derhen. Hold, der står og kigger en anden vej. Jeg skulle have noget vand. Se. Ja, og nu er det også deroppe. Nu er begyndt det igen, hvis du kigger. Holy shit, der er meget vand. Ja, er det det, jeg sagde? Jeg bunder bare til 100 liv. Det er ikke nemmere. Nej. Det der. Du skal ikke tage det hele. Alt vandet? Ja. Jeg skal også have vand. Jeg tror bare, at jeg havde 100 liv. Det er den anden her også. Hvad er noget her i? Der er autotoilet. Wow. Indenfor. Nej, lige her. What the fuck? Du har lige tændt den. Hvad laver du? Kan man ikke tage den? Er der inde i Nej. den? Hvis der er skud i. Jeg kan ikke få lov til at kigge i den. En af der lige kan booste mig, dreng. Kan du lige bare stå stille? Stå stille, Hunter. Stå helt stille lige der. Ja, lad mig nu få lov til at kigge ind der. Nej, der er ingenting i. Så er der nogen, ikke kan tage den op. Der var charcoal i den her chest, dreng. Hvad? Der var charcoal i den her chest. Hvor meget? Pænt fucking meget. Jeg har taget det hele. Min inventory er næsten fuld nu. Er du inde og hjælpe? Ja, ja. Du skal ikke skyde døren. Hvor meget? Det tager kun 2 liv. Det tager 3 liv. Hvor mange skud har jeg? 30. What the fuck? Sgu da meget nemmere at raid sådan der. Så skal der også være nogen til noobs der. Der er 30 liv tilbage. Hvor meget liv har du? Når jeg tror du sagde, at du havde 30 liv tilbage, så tænkte jeg lige, what? What, mate? Nå, hvad fanden? Vælg til der er 1 skud. Og jeg har ikke flere pile tilbage. Nogen kan droppe nogle pile. Vent. Nogen kan droppe nogle pile. Så går vi ind, drenge. Den er åben. Så. Nu kan vi da bygge os op i toweret. En af der har noget sådan noget wood med? Jeg er 400. Har du en buildingplan? Nej. Er der nogen af jer, der har en pil? Jeg har kun én. Ja. En af der har noget sten? Nej. 2. Ja, det er i hvert fald ikke nok. Hvad skal du bruge sten til? Så kunne vi craft noget, sådan så vi kunne skaffe noget wood. Du kan godt sagtens bygge op. Hvad fanden sætter en autotrap der? Okay, jeg har brug for 100... Jeg har brug for sådan 75 mere. Hvem fuck har sat den der?
Det andet hus, der... Åh, det er de små cupboards, det er rigtigt. Der ligger sgu da en heroppe og sover. Nå, det er ikke engang løgn. Ikke det hans navn. Det er Jumbo. Jumbo ligger her og sover. Jo, Jumbo, mate. Fanden. God til at ramme, hva'? Jeg fik ham da. Jamen, det var til... hvad hedder det? Jeg skød et skud og headshotter ham. Tror jeg ikke på. Jeg stod sgu derovre. Hvorfor er der kun en pil i ham så? Du ramte ham efter jeg havde dræbt. Er den ikke for høj? Nej. Er det... Åh, vi skal... Ja, det er det. Kan du ikke bare bygge en den her vej, så sætte en til 3? Would you stop doing that, Hunter? Okay, så må lige hoppe op, hop. Alle sammen, op. Vi skal sætte en... Zip. Op, du skal op, sådan, så jeg kan sætte en platform lige her. Der. Hopper. En eller anden boost mig lige op. Nej. Andre går derover. Men lige dreng, ryk lige ud til højre. Ryk lige ud til højre. Ryk herud, herud. Jeg kunne stadig den herovre lige før. Jeg står helt ude på kanten. Hvad laver du? Jeg smadrer den, så jeg kom derop. Du gør det, ikke? Jeg vil også med. Sip, kan du rykke dig? Hvorhen? Bare ryk dig lidt væk. Jeg skal med derop. Hent noget wood. Kom, Sip, så skal vi op igen. Hvad laver I? Jeg skal også lige op. Nej, det er rigtigt. Kan du lige smarte den? Jeg tager wood med. Ja. Over mod højre, herovre i hjørnet. Kan jeg ikke sætte det her shit? Why will it not let me set it? Lav en halv væg her. Det er sgu da derfor. Kunne det ikke være derfor? Kan du rykke det lidt mere over mod mig? Lav en halv væg her. Kan du ikke rykke? Nå, okay, ja, det bliver nødt til. Og I skal ikke dræbe mig igen. Så trust. Det var 3 hatchets. Okay, få mere wood. Hey, den fører længere ned. Nej, det gjorde vi ikke lige. Er I stuck? Nej, vi wasted bare lige vores fucking time på at prøve at bygge det der fucking raid tower, mens vi bare kunne gå ind. Zone. Mining quarry. Mining Kunne I quarry. bare gå ind? Hvad nu? Hvad nu, Sip? Det der backside. Åh ja. Var der noget Hvad godt kan få der? en axe? Oh my god, det er så langt der her. Ja, flot. Ikke? Du kan sagtens tage den. Så flot, Sip.
sgu da utroligt. Hvor fanden dræbte de mig? Jeg gjorde Jeg ikke skulle da bare ned. noget. Jeg gjorde ikke noget. Jo, du smadrer vores væg. Fordi du... Han skubbede mig ned. Ned op. Han Ja, skubbede det skal mig du sige, ikke? Hunter, nu stopper du. Daniel! Ah, just a prank. Ja. Hvad nu? Fuck, det lyder sygt. Nå, hvad skal vi nu? Det ved jeg ikke. Jeg overvejer lidt at gå tilbage, og så støvsuge, og så komme igen. Jeg går tilbage. Jeg går tilbage til sover huset, jeg. droppe det her charcoal af, se med AFK, og så crash noget gunpowder imens. What do you want? Hvis du slår mig. Jeg skal have min bue. Din bue? Og min pil. Hey, hvem skød? Jeg har den her hånd. Hvem skød, hva'? Hvem skød? Ah, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem fucking skød. Giv mig min bue. Giv mig min bue. Nu holder du kæft. Aggressiv sip. Okay, du har noget ud på dig. Giv dig tilbage, ikke? Okay, peace sip her. Peace. Jeg ved ikke, hvem der vinder, hva'? Okay. Whatever. Mindblowing. Åh, du kan se, jeg er bag 3. Det slipper. Det skader meget, hva'? Hm? Hva? Hva? Det skader Lige i- virkelig Lige gennem en bus. meget. Husk, vi skal hjælpe hinanden op, sip. Ah. Okay. Jeg falder også noget ned. Jeg skal nok hjælpe dig op. Hvor er min bue hen? Det er der ikke. Drank jeg da seriøst lige Lige der. igennem igennem en busk. Ja, du Jeg kunne ikke se dig. Der. Au. Jeg dør helt sikkert af at crosse den her. Jeg har også lidt liv. Og jeg fik faktisk liv at svømme. En god morgen, dukker, så er du frisk igen, du. Hvor meget liv har du, Sip? 5. 5? Au, jeg har en lille smule mere. Noget for Hunter. Hunter? Nej. Hunter, det gør du ikke. Hunter? Han er sindssyg. Hunter? Du gør det ikke. Stilhed i lige mod død. Der er en mig pikker der. Skal jeg skyde? What? Hvorfor ramte jeg ham ikke der? Kan det ikke noget? Ned over til venstre. Sådan der, ramt igen. Han burde ryge ned nu. Come back! Og hvis det er Hunter, så hjælper du ham op. We're gonna help you. Hvem er det? Oh, What was that for? hvorfor nakte igen? Vi hjælper dig op for at nakke dig igen. Yeah. Makes sense. 10 out of 10.
Jeg kan ikke lide den stillhed, der kommer fra Hunter. Nej, det kan jeg heller ikke. I will give you shit. Hver gang du dræber en naked, I will give you shit if you come back. Hunter, nu svarer du, ellers så nakker vi dig. Hunter, kom så, svar. Du kan godt svare mig. Det var ikke mig, der nakker dig. Maybe sometimes. Fik du hans pickaxe? Nej. Godt. Hvad havde han på sig? Ikke din skid. Han får lige lidt mere, fordi han er flink, ikke? Nej, han får... Jo. Han får mere. Hvor der faktisk skud i hovedet. Det giver mere. Hunter. Ej, vi bliver skudt. Han laver bare Hunter, lad nu være og gøre en samtale. Jeg er med i samtale. Jamen så snak for satan der. Man bliver helt bange. Jeg sidder lige og opgraderer noget i mit hus. For filen, mand. Det kan godt være, at du lavede ligesom nogle af os andre, hvor vi tager bolts frem, så venter på, at de kommer tilbage. Nej, jeg opgraderer, fordi jeg fandt ud af, at man kan slå trappen. Nej. Så kan man, så vidste den. Hvad fanden skyder efter mig? Det var ikke mig. Så er du bare væk. Jeg kommer ikke ud igen, før I er væk. Kan I fatte det? 360. Kan I komme væk fra mit hus? Hunter skyder bolt efter os. Lad være med at skyde mig, jeg skal lige bag ham her. Okay, jeg lader skyde. Hvad er det der? Hvad er det? Det er så mig, ikke? Det er man godt, du ikke har ramt nogen af skuddene nu. Det er mig, Hunter. Hunter, lad være. Er det dig? Ja, det er mig. Det var ikke mig, der dræbte dig, det var Sip. Det er mig. Prøv en no-scope. Må jeg prøve en no-scope? Ja, det tager som ja. Jeg har ikke tænkt mig at skyde, jo. Hvad siger du? Jeg har ikke tænkt mig at skyde. Jeg hjælper dig op, men jeg rører også til. Satan, Hunter. Hvorfor kan jeg ikke Satan, Hunter, mand. Jeg har lige fået liv. Okay. Må jeg hellere få noget mere komme for det her. 50 i comfort, dejligt. Slår du mig med en arv? Han kan få en hel del ud. Det kan sgu da også bare sige, at du fucker ind. Jeg sidder og prøver at få comfort, ikke? Så vil du gerne lige tage og slappe af? Kan du se mig overhovedet, Hunter? Alright, follow me. Kan du? Oh, I know where I am. We're already closed. Okay. Just. Jeg nakker ham nu. No. Oh, no, dude, I didn't realize. I thought this was miles away.
Oh, okay. Then So bye bye. if I wear a green shirt from now on, are you gonna? Drager du så seriøst alt det her stof? Ja, jeg var flink mod ham. Vi skal have nogle allies for helvede. Det er en lille fucking svans. Det var ikke mig. Det var ikke. Ja, Sip. Hvorfor straffer du mig? Jeg har ikke engang bolt på mig. Så er der bare gear. Hvad fanden laver du, Sip? Så er der bare gear derude. Hvad salut? Jeg har ikke engang bolt på mig. Og det ved du også godt. Hvad skulle du til for? Jeg har lige dræbt Sip. Oh my god, jeg har lige fundet masser af loot. Jeg dræbte lige en. Jeg lootede Fint, bare du. her. Ja, prøv at se om du kan loot ham. Prøv lige. Prøv lige at se det. Seriøst. Prøv lige at se det. Hvordan døde du ikke? Jeg skal tage lidt det her. så sidder han bare og brænder derinde. Den brænder bare op. Hvorfor Oh gjorde my du det? god. Revenge. Her. Jeg tog kun Sips ting. Jeg skal ned. Selvom du godt nok headshotter mig. Nej, han skal ikke spawn tilbage nu. Jo, han skal. Nej, han kan tage vores ting jo. Hunter har ikke taget alt. Det giver du tingene tilbage. Oh god. Hvorfor gik du ned? Hvad siger du? Ja, har vi ikke så? Nej, jeg har. Har vi ikke også et så? Hunter? Du gider godt lade de der ting være der. Hunter, giver du godt lige tage sammen. Jeg har ikke lootet dig. Smid tingene. Jeg har ikke lootet dig. Smid Sebastians ting også. Det er rigtigt. Jeg så min gode tilbage med dig. Sebastian, kom ned og få dine ting. Og så skal jeg se, om jeg kan få noget af det med op. Du skal ikke tage mine ting. Jeg gjorde bare så, at Hunter ikke tog dine ting. Fucking Hunter. Ja, du må gerne lige lukke det her, ham der sej. Nej, han skal selv have sine ting tilbage. Jo. Nej, han skal ikke have tingene. Jo, han skal. Kan give ham en hatchet. Og alt muligt shit. Ja, vi ses. Mad? Skinke og brød. Jo. Hvorfor har du taget alle hans ting? Det har jeg heller ikke. Jeg har bare byttet hans stacks ud. Skal du da ikke? Giv det dig lige tilbage. Skal ikke tage op til flere stacks og bare bruge det på ham? Altså, jeg skulle da have alt tilbage, mand. Det var for sjovt. Vi skal have allies. Han virker som en flink fyr. Allies med ham der. Han virker som en flink fyr. Kommer han over? Vi har allerede allies med swag. Men en af de største players på hele serveren. Største clan på hele serveren. Og den bedste. Det er Mighty Swag.
Han er lige der. Og må jeg prøve at se, om jeg kan nå at skubbe ham? Nej, du skal skyde ham. Prøv bare at se, om jeg kan nå at skubbe ham. Skyd ham. Jeg laver 63 Nej, no-scope. du skal ej. For chancen for at jeg rammer en 63 no-scope. Her. No, Han har hatchets. No. There's Og one. looter. Sorry. Ja, teabag der body. Så får jeg lidt 10k mere. 10k wood mere. Hvorfor tager du kun What happened to 10k? the rest of the stuff? Der var en eller anden, der I ville don't give... know. Der var en eller anden, der... Jeg stjal ham fra en. Der var en, der ville give 13k. Okay. Go get it, boy. When you are done, meet me at this base there. Bye To the big bye. base. Du skal ikke give ham for en hel stack sulfur, man. Vi har brug for sulfur. Det var det, han havde på sig. Yeah, meet me in front of the door and say you are there and we're going to meet there, okay? Hvor er du henne, Hunter? Jeg står heroppe. Jeg hopper. That is my friends. Just go and get... Der. Hvor er han? Yeah, det... Længere henne. Du kan se ham der. Yeah, I have it in my house. Jeg skyder arrow efter jer, dreng. Okay. Just go and get... Hello. Just go and get wood. Du ramte ham, hallo, stop lige. Jeg har ikke gjort noget. Hvad snakker du om? Nå, jeg tager lige det wood, det metal, vi har i vores furnace. Put that on. Brænder. Put it on your head, and not going to shoot you. Not going to shoot you. Det betyder godt, men der er kontra, han har den ikke på. Get the wood. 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 Jeg må gerne Get have the kontra, wood. han har ikke trøje på. Damn, nigga. Du skal ikke skyde mig. Oh my god, styr det lige. Jeg rører ned. Okay, jeg skal nok lige hjælpe dig. Nu lyder det som om du har trappen. Det er så sjovt, når man får, det lyder så sjovt, når du får en arrow i foden. Så lyder det som om du har trappen. Hvor fuck er min bue? Du har taget den. Jeg så det sammen med den op. Ja, det var en pig i mit ben. Okay. Det er der. Når jeg går ind, og så får jeg lige... Hvorfor? Der er lige Skal lige lære at ramme. mig her, ikke? Hvad nu? Når han ramte dig? Og du har high velocity arrows. Har jeg? Ja. Nej, det har jeg ikke. Fuck, jeg har kun 8 pile tilbage. Oh my god. Vær lige fair.